alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til denne video, hvor jeg i dag vil tage jer igennem min dag. I dag er det mandag den 8. februar. Det er utroligt, at jeg altid skal tjekke, hvad dato det er, ikke? Og jeg er lige stået op. Jeg er hjemme hos Maja, som er i sommerhus lige nu, og hun har været så sød endnu en gang at tilbyde mig at låne hendes lejlighed, mens hun er væk, hvilket bare er mega dejligt og betyder alt for mig. Det der med lige at få noget luftforandring og at hun har en for det første mega fed lejlighed, altså hallo. Men også at hun bare har mere end et rum, så det er sindssygt dejligt for mig. Nogle gange så går jeg bare sådan en tur, fordi jeg kan. Sådan, gud, der er et rum mere. Ej, hvor er det dejligt. I dag der har jeg sådan en halv arbejdsdag. Måske en tredjedel arbejdsdag. Og resten det er bare hygge, fordi jeg har lige brug for og slappe lidt af, for i weekenden, der har jeg arbejdet rigtig meget, og derfor ikke holdt fri, og jeg kan bare mærke, at selvom der er corona og restriktioner og lockdown og alt muligt, så det er altså stadig vigtigt for mig virkelig at føle, at jeg holder fri. Og så elsker jeg bare at gøre det på en mandag, fordi det er ligesom sådan en ny start på ugen, så kan jeg sådan planlægge og gå og hygge lidt og få lidt idéer, samtidig med, at jeg ikke sådan føler mig sådan bundet til at sidde foran min computer hele tiden. Har jeg ikke ørering på? Havde jeg ørering på, da jeg tog hjem? Det kan jeg ikke huske. Jeg har ikke vasket mit hår i mange dage, og jeg kan altså virkelig mærke nu, at det sådan begynder at virke, at det altså ikke bliver lige så fedtet lige så hurtigt, som det plejer. Jeg tror, det er 6 dage siden, at det sådan er blevet vasket med shampoo. Jeg har ikke sådan mega meget appetit til at spise morgenmad lige nu, så jeg har tænkt, at jeg lige vil stå lidt på mit indreboard, inden jeg sådan gik ned og købte noget morgenmad. Hold kæft, det bliver en hyggelig dag i dag, det kan jeg bare mærke. Og så vil jeg prøve noget nyt i dag, eller sådan, jeg skal lære noget nyt. Og jeg er lidt bange. Jeg plejer at stå på mit board på den der måde, men i dag vil jeg prøve at vende den her op, så man står den her vej. Jeg føler, at jeg mestrer sådan den almindelige vej meget godt, så det kan være, at jeg lige har brug for en ny udfordring. Og så er jeg sikker på, at jeg er skidesulten, når jeg er færdig, fordi det er så meget hårdere, end det lige ser ud. Jeg varmer altså lige op den rigtige vej, altså den almindelige vej, jeg er vant til, inden at jeg slår mig selv ihjel lige om lidt. Jeg kan ret godt lide mit liv, når det så hvis det kan, der sker mig noget. 3, 2, 1. Nu! Okay, mere foran. Noget andet, jeg godt kunne tænke mig at lære, ikke? Det er at lave et pop-up på indoboardet. Det har jeg også set nogen på YouTube gøre, hvor de altså bare står sådan her. Okay, jeg prøver lige at lave en mini-udgave, ikke? Man står her, hopper op! Okay, det var faktisk overhovedet ikke svært. 3, 2, 1. Ja. Søndagsbolle med smør. Det er for nogen rigtig kedeligt. For mig er det sindssygt lækkert. Så jeg købte noget kakao, for det havde jeg vildt meget lyst til. Og nu vil jeg egentlig bare lige sidde og spise noget morgenmad, mens jeg lige sådan får svaret på nogle mails og bare lige laver nogle af de der lidt sådan kedelige administrative ting, som jeg ikke rigtig kan vise jer-agtigt. Men jeg skal i hvert fald bare lige skabe et overblik over ugen og lige sådan svare på ting og lige sådan planlægge en lille smule-agtigt. Det eneste, jeg ved, jeg sådan skal i dag, det er, at jeg skal filme en video, som skal ud den 20. februar. Han skal filme her hjemme hos mig nemlig, og så skal jeg hjem til Nico og Mikkel, som er nogle af dem, jeg sådan har i min lille omgangskreds, som jeg ses med. Der skal jeg hjem og spise i aften, så det bliver mega dejligt, fordi jeg føler, det er lang tid siden, jeg har set et menneske nu. Så det glæder jeg mig meget til. Men hvad jeg ellers sådan skal, det der, hvor den der lidt halve fridag kommer ind i billedet, fordi hvad har jeg lyst til? Jeg begynder at være sådan lidt back on track, føler jeg. Altså i forhold til at mærke efter og lytte til mig selv og lytte til min egen intuition og mavefornemmelse, for jeg føler, at hvis jeg er meget stresset eller meget træt i lange perioder, så kan jeg svært ved at finde ud af, hvordan jeg har det. Altså, så er jeg bare sådan neutral, men det er ikke så godt nødvendigvis at være, for jeg vil jo gerne være glad. Ikke, at man skal stræbe efter at være det hele tiden, men jeg tror også, den fejl, vi begår meget, er, at vi føler, at vi ikke skal have problemer, men det skal vi. Vi skal bare finde ud af, hvordan man takler dem. På mandag skal jeg i sommerhus med min familie, så det glæder jeg mig sindssygt meget til. Lige at få endnu noget luftforandring og bare sådan være sammen med dem og komme lidt langt væk hjemmefra. Vi har et sommerhus i Jylland. Solen skinner dejligt meget i dag. Det er dejligt. Yeah.
Jeg elsker at være hjemme hos mig. Så elsker jeg duften af den her ansigtsmaske. Den er fra The Body Shop. Jeg har ikke prøvet den før. Jeg føler virkelig, at jeg har gang i verdens bedste dag lige nu. At se mit dejligt nyvaskede hår, det føles så lækkert. Altså, det føles sådan helt stort på hovedet, fordi det ikke er sådan helt fedtet og sådan ulækkert. Klokken er blevet 15:30. Jeg har spist frokost siden sidst, og jeg har optaget en video siden sidst, som jeg glæder mig rigtig meget til, at I skal se. Og nu er der ikke sådan forfærdelig lang tid til, at jeg skal ud af døren og køre hjem til Nico og Mikkel, så jeg ved ikke, at det lige hvad jeg skal sådan lave i mellemtiden. Men det finder du i hvert fald ud af om 3, 2, 1... Skal jeg jo lige have min telefon, ellers så ved jeg ikke, hvad dato det er. Det er nu blevet onsdag den 24. februar, og jeg har lige været ude at shoppe. Og jeg kan godt forstå, hvis I tænker, hvad foregår der i den her vlog, og hvorfor, hvad der skete. Men der skete det, at jeg pakkede mine ting hjem ved Maja, fordi hun kom hjem den aften, og så skulle jeg ligesom hjem til mig selv, desværre. Jeg tog hjem til Nico og Mikkel og spiste, det var rigtig hyggeligt, og da jeg så kom hjem, så blev jeg møghamrende syg, og det havde ikke noget med corona at gøre, eller noget som helst. Jeg er blevet testet rigtig mange gange. Jeg havde helt almindelig influenza, feber, whatever, som man jo stadig godt kan blive syg med i den her tid, for det er trods alt vinter. Jeg lå så syg en uge, og så skulle jeg i sommerhus, og så tænkte jeg, okay, så filmer jeg videre her, men så skulle vi ikke være der lige så lang tid, som vi sådan havde regnet med eller aftalt, fordi jeg lige pludselig fik rigtig travlt med arbejde, så jeg var nødt til at tage hjem før. Og nu er jeg så kommet helt hjem til mig selv igen på Østerbro, og har lige været en tur i Fields og brugt rigtig mange penge. Og nu skal I bare se løger, for jeg har for det første købt en ny højttaler, og jeg er så glad. Altså, jeg føler, at jeg har fødselsdag-agtig, og jeg ved godt, at det er lidt halvfarligt at gå så meget op i materialistiske ting, men lige en højttaler, det er bare sådan, det elsker jeg bare. Jeg elsker god musik, og god lyd, og godt udstyr, og alt det her. Og jeg har haft den her Bose højttaler i virkelig mange år, og den kan bare ikke mere. Den er gået i stykker rigtig mange gange, den har endda været til reparation. Og her i weekenden, der gik den så for alvor i tu, og nu har jeg ikke kunnet tænde den siden. Så det er altså også bare lige en påmindelse om, at hvis man køber noget ordentlig kvalitet, så kan det faktisk holde i rigtig, rigtig lang tid. Det gælder både tøj og teknik, og ja, det gælder jo faktisk alt, ikke? I ved, hvad jeg mener. But this, my friends, is my new speaker, and I'm so happy about it. Og nu har vi en engelsk kanal, hvad foregår der? Jeg synes, den er så smuk. Den er dyrere og større og nyere, kan man sige, så den spiller måske 10 gange bedre, end den her gjorde. Og jeg tænker, at den skal stå her og se flot ud. Eller jeg kan jo stille den, hvor jeg har lyst. Men nu der skal den i hvert fald stå her. Jeg er så glad. Noget andet, jeg har købt, er disse beholdere til køkkenting. Eller det kan man jo selv om, men det er i hvert fald nogle, jeg skal bruge i min køkkenskabe. Jeg har haft dem før, men af gode årsager har jeg dem ikke længere. Så nu har jeg ligesom købt nogen igen. Og jeg tænker lidt, at jeg i min næste video kan sådan vise jer lidt mere sådan detaljeret i min lejlighed, hvordan jeg egentlig opbevarer mine ting, både i køkkenet med de her badass, og selvfølgelig alle andre skuffer og skab, jeg har herinde. Men jeg tænker også, at den her vlog nu er sådan tilpas lang, så jeg vil ikke gå i gang med det nu-agtigt. Hvis du har fulgt med her på YouTube i lang tid, så ved du, at jeg normalt uploader onsdag og søndag. Men da jeg har de der virkelig lange perioder, hvor I slet ikke hører fra mig, I'm so sorry. Og nu har jeg gået sådan og tænkt ret meget over det, og jeg ved, at den næste måneds tid, der kommer det i hvert fald slet ikke til at være sådan, hvad fanden er ordet? At den næste måned, der bliver det fuldstændig urealistisk, at jeg skal poste 2 videoer om ugen, så derfor vil jeg rigtig gerne stræbe efter at poste 1 gang om ugen. Og jeg kan rigtig godt lide dagene mandag, onsdag og søndag, men jeg gad rigtig godt at høre fra dig, hvilken dag du synes, der kunne være aller fedest, at der kom en video ud. Så det må du vildt gerne skrive ned i kommentaren, fordi så kan vi have en fast dag, for jeg har brug for noget sådan en struktur og noget sådan at gå ud fra-agtigt efter den her. Ja, det ved jeg ikke. Jeg føler, at det seneste år har det været super ustabilt og mega sådan rutsjebane op og ned i forhold til, om jeg har uploadet eller ej. Fordi der simpelthen bare er sket så mange ting. Og når jeg så får mere tid, eller hvis jeg tænker, ej, jeg kan simpelthen ikke lade være at uploade den her video, så kommer der selvfølgelig bare det mere. Men jeg gad bare rigtig godt, at jeg ligesom kom ind i et flow igen, så det ikke bare er sådan en video her og en video der. Det er også derfor, jeg har valgt at poste den her vlog så sent, fordi jeg vil gerne sådan sørge for, at den kom ud, og så gik der en uge, og så kom der en ny, og så gik der en uge, og så kom der en ny, så der ikke er de der kæmpe store gaps, fordi jeg ved, I synes, det er nederen, og jeg synes også selv, det er nederen. Så ja, det var nok egentlig bare det, jeg vil sige for nu. Jeg håber rigtig meget, at du synes, det var hyggeligt at se med, eller at du blev en lille smule inspireret til et eller andet. Who knows? Husk at gå ind og følge min Instagram, hvis du ikke gør det i forvejen. Jeg hedder Laura Kyle, og så husk at trykke abonner
abonner, hvis du ikke gør det i forvejen. Der er også den her klokke på YouTube, du kan gå ned og klikke på, fordi så får du faktisk en notifikation, når der kommer en ny video. Og så håber jeg selvfølgelig bare som altid, at du har det mega godt, at du får en god dag, og at vi selvfølgelig ses i min næste video. Hej! Jeg har lavet en vlog. Det er længe siden, men det gik rigtig godt. Woohoo!